Filmen Rene Hjerter handler om manden Chris, som er psykisk syg og bor på et psykiatrisk hjem. Det gør han, fordi han har slået sin mor ihjel. Grunden til, at han har gjort det, er fordi hun forbød ham i at se rene hjerter. Derudover sagde hun også, at hovedpersonen Linda var en so, og Linda var på en måde Chris' kærlighed, så nok var nok. Og det er så grunden til, at han er indlagt på det psykiatriske hjem. En dag bliver det også nok for pædagogerne, og de tager filmen Rene Hjerter fra Chris. Hele verden bryder sammen for Chris, og det er bare slut. Men han finder hurtigt ud af, at Linda faktisk findes i virkeligheden og hedder Ulla Vilstrup. Så sammen med sin bedste ven Willy, som også elsker rene hjerter, laver de en plan. De vil finde Ulla Vilstrup. Så først brænder de det psykiatriske hjem ned og flygter i alt kaoset. Og derefter begiver de så ud på en farlig rejse på flugt fra politiet. Men finder de egentlig Ulla Vilstrup? Det må I selv finde ud af. Vi synes, det er en meget nyskabende film, men alligevel er meget traditionel, når vi kommer til, at det er Anders Matthesen, der er i hovedrollen. Den har lidt af det der sorte humor, som Anders Matthesen rigtig godt kan lide at bruge. En anden film, som Anders Matthesen har været med i, som man sådan kan sammenligne med Det Sorte Kugler, det er en meget sjov film, men det er også stadigvæk lidt på den sorte side af den humor. Filmen foregår rundt i den virkelige verden, og den er ikke opstillet på en scene. Det gør, at filmen er lidt mere livagtig og sådan real. Når der er en actionscene, så indstiller de også sådan, at kameraerne ligesom følger personerne. For eksempel da Chris kommer op i en skydefight med politiet, der er det håndholdt kamera, og det ryster sådan, som når Chris han løber. Og når man ser Rene Hjerter, der hvor Linda er med i sort-hvid, der er der også en gammeldags musik, som så giver et indtryk af, at det faktisk er en gammel film. Min mening om Rene Hjerter er, at den er rigtig god, men den sorte humor, den kan også godt blive lidt for meget. Willy, som der slår rigtig mange folk ned, og faktisk også slår en mand ihjel eller en hund, det virker lidt for brutalt til sådan en humorfilm. Selvfølgelig er der nogen, der synes, det er sjovt, men det synes jeg i hvert fald ikke ligefrem det er. Men så har vi så Anders Matthesen, som der han er ikke god til at spille den der retarderede Chris, som der ikke har så mange forfærdeligt mange skruer i hovedet. Ellers er det en meget god film, og den er sgu pisse sjov på nogle punkter. Ja, jeg giver Emil ret. Så jeg giver 4 stjerner. Og jeg giver også 4 stjerner. Skål!